Først og fremmest så kan jeg sige, at Nordisk Kulturkontakt er en organisation under Nordisk Ministerråd. Og vores opgave er at skabe forudsætningerne for et levende, aktivt kultursamarbejde i Norden. Og når vi nu taler om resiliens som begreb, så er resiliens jo et interessant begreb, fordi det er jo et mindset, man har individuelt. Som mindset er det jo en mental muskel, der skal trænes. Og resiliens er jo ikke noget, man sidder og træner hjemme i sin sofa. Resiliens er jo noget, man træner i fællesskaber. Så forudsætningen for, at man har resiliens i Norden og modstandsdygtige befolkninger, er, at man skaber rammerne om møder, hvor man møder andre, og altså får trænet sin modstandskraft og sin resiliens. Det er jo en måde at være i tilværelsen på, at være en resilient befolkning. Og derfor er kulturmøder jo vigtige i et overordnet perspektiv. Vi skal sørge for, at der bliver skabt muligheder for, at mennesker mødes. Mennesker mødes i et foreningsliv, mennesker mødes i organisatorisk arbejde, men mennesker skal også have mulighed for at dyrke kunsten og kulturen som en helt særlig udtryksform, hvor ytringsfrihed, kunstnerisk frihed og samarbejde og samskabelse skal være helt centralt i måden, vi dyrker og stimulerer resiliens. Vi arbejder i Nordisk Ministerråd med inklusion i det nordiske samarbejde, blandt andet via de støtteprogrammer, som Nordisk Ministerråd har til kunst, kultur og civilsamfundsorganisationer. Og her skal vi jo sørge for, at de mennesker, som får projektstøtte fra Nordisk Ministerråd, arbejder i nogle demokratiske processer, som skaber et aktivt medborgerskab, hvor man bliver hørt, og hvor man har mulighed for at indgå i dialog, også med mennesker, som tænker anderledes, end man måske selv gør. Så det handler rigtig meget om at facilitere møder i forskellige kulturer i Norden. For Norden er jo ikke en enhedskultur, det er jo ikke der er jo en diversitet i kulturer og i sprog og en mangfoldighed, som Nordisk Ministerråd rigtig gerne vil dyrke og stimulere til. Så for os er hele forudsætningen i de kulturstøtteprogrammer, som Nordisk Ministerråd har, der er det, at der er en diversitet og en mangfoldighed, som bygger på det meget diverse Norden. Jamen vi gør, dels så støtter vi jo via vores støtteprogrammer, støtter vi projekter, som har en mangfoldighed på tværs af alder og køn og etnicitet. Så det er jo det ene værktøj, vi har i vores værktøjskasse. Det andet er, at vi skaber konkrete kulturelle begivenheder, vi skaber møder, hvor vi faciliterer og præsenterer Norden og indbyggerne i Norden for forskellige former for kulturelle udtryk, så man får en bred palet af, hvad det er, det nordiske kultursamarbejde er for en størrelse. Vi lever jo i en turbulent tid, hvor det geopolitiske fylder rigtig meget. Det fylder meget i de nationale budgetter. Det bliver sværere og sværere at få midler til nordisk-baltisk kultursamarbejde. Men der er også et mindset, hvor vi jo netop fokuserer utrolig meget på et beredskab. Og der arbejder vi jo for, at der findes en bredere forståelse for, hvad kulturelle aktiviteter også kan bibringe. At kulturelle aktiviteter er jo en måde at skabe fællesskaber på, en måde at investere i det konkrete, men også at investere i en tro på en god fremtid. Og Norden og Nordens indbyggere har absolut brug for håb og en tro på, at vi har en god fremtid foran os, selvom at vi befinder os i en tid, hvor det er meget svært geopolitisk.
Nordisk Kulturkontakt er en samarbejdsorganisation. Vi er ingenting i os selv, vi er noget i fællesskab med andre. Og med udgangspunkt i den her problematiske tid, for eksempel den geopolitiske situation, men også at unge mennesker overstrømmes med information via sociale medier. Og der har vi jo som organisation et ansvar for blandt andet at arbejde med sociale medier og sørge for, at unge mennesker jo også kan blive trænet i at forstå, hvad er det for en tid, vi lever i en nyhedsstrøm. Og der har vi et helt konkret projekt med en international organisation, som hedder Journalism Trust Initiative, og den finske public service station YLE, hvor vi har haft en workshop-serie for gymnasieelever, hvor eleverne bliver trænet i kildekritik og bliver trænet i at forstå og analysere fake news. Og det at forstå, at sociale medier oversvømmes med information, som kan være rigtigt, men også i mange tilfælde er forkert. Det er en kompetence, vi er nødt til at udvikle og stimulere i det nordiske samarbejde. Så der er Journalism Trust Initiative som organisation og YLE rigtig vigtige samarbejdspartner for Nordisk Kulturkontakt og for Nordisk Ministerråd.